Die, bitch! Oh. Og så var der en hund, der blev sluppet løs, ikke? Det må ikke skal lægge tættere på. Hvad? Det er mærkeligt, at du lægger tættere på. Det må ikke tættere på. Og færre det. Hvor? Det er også nu. Nej, faktisk ikke. Bagværd. Skråt. Så skal du rykke os bagud, Marco. Vi sidder sådan lige i det. Marco. Bare fordi du får det. Ah! Okay, det gør jeg også. Ah, væk, man. Gløder. Det tror jeg jo ikke. Okay. Sådan der. Sådan der. Jeg får det stadig over. I skal lige vise hele Danmark min Jabulani. Hvad? Prøv at se på Jabulani. Ej, hvor den flot Danmark. Jeg ved det. Heksen brænder. Nu går der kraftedeme snart i lige. Så gav med den, Nina! Men det var jo ikke gå hen og vise den til Andreas. Jeg kan lige se, at Nina besøger min Facebook, hvis den her. Ja, så lige tjekker sådan. Nina bliver brændt af. Der er lige en sammen! Så er der lige en, mand. Tjek her. Nu dør konen. Dø, kælling! Die, bitch! Må jeg gerne slukke nu? Den skal lige falde ned. Bare den falde. Du skal se lige falde ned. Okay. Ja. Hej så. Dav. I'm in the zone. Hvorfor sagde de ikke før? Jeg fik det i øjet. Jeg fik et eller andet lort i øjet. Jeg kan høre, du synger, Marco. Syng! Jamen, vi er ikke begyndt endnu, er det? Vi er da færdige. Vi står derovre og synger. Gør det?